Okay, Jeff er i gang med at ryge, så Asmus er det vikar. Fordi det er at Markus snart hjem, så Asmus er vikar indtil da. Det er en snak papir nu. Ja, det er også. Og så er der bare med at kigge, hvad står der? Ring til din mor eller far, og du elsker dem. What? Altså, skal jeg bare gøre I don't even love my dad! Skal jeg bare gøre det? Så din mor, så... Gør du det, eller Okay. Asmus? Ja. Så... Gør du det, eller gør jeg det? Jeg er ligeglad. Jeg tror, min mor ligger og sover lige nu, så det er nok meget Jeg kan bare sådan for så. Far? Jeg vil bare sige, at jeg elsker dig. Det var egentlig det. Det var egentlig det, jeg ville sige. Ja. Men jeg smutter igen, så ringer jeg senere. Det gør du bare. Pas på dig selv. Jo, hey. Yeah! Bøsse. Er den ramte jo sådan, den tæller? Ja. Spis et skefuld mayonnaise, det kan jeg godt gøre. Det gør du ikke. Okay, yes. Hvor mayonnaise? Godt. Se. Hvor fed En klon. mayonnaise spiser. Og du er iskold, mad. Ja! Okay, Jeff den her, tror jeg, eller Jeff eller Andreas? Spis en håndfuld katmad. Ja! Lad dine modstandere tegne, hvad de vil, hvor de vil på dig med en sprittus. Jeg tager en bus nu her. Går du? Ja, jeg har det. Okay, hvad er det? Sprittusen? Ja. Ja. Er det okay, jeg låner en pose? Ja. Jeg tager lige en pose til min flaske. Tak. Godt. God dag. Så Markus. Her med mig. Nej. Og så I glemmer det. Det bliver sundt. Det var meget tjek på. Nej! Det var noget snit landet, mand. Så... Vi skal tage den der, Asbjørn. Du har flødeskum smækket i ansigtet på dig af dine modstandere. I got the balls to say it in front of you, and now we're gonna do kill it. Tag to ind nu. Og de ører, mand. Det er godt! Det er godt! Ja. Og du skal bare tage en tår, så kan I have den til. Så... Ja. Du har husket at skølle øjnene, ikke? Yes. Ja, Det var sådan en ekstrem udfordring for det kan mig. det er meget... Det er ikke godt for dig. Den tror jeg ikke, jeg er med fra. Du kan blive blind af det. What the fuck? Du kan blive blind af det, hvis du får lang tid i øjnene. Nej, du tog den for i nu. Modstander. Postet op. Postet op fra din telefon. Min filmer, så du er nødt til at tage den. Nej, det er simpelthen ikke. Jo. Min filmer. Jeg er helt seriøs. Ja, hans filmer, og han tog jo også den sidste udfordring. Ja, så drikker jeg. Jeg er sgu ligeglad. Jeg skal fandme ikke have postet på min Facebook. Godt. Jeg har ikke lyst til at ansvare på dem. Jeg fik en! Okay, så er det nok Andreas' tur til at lave den her. Råb en sætning højt ud på gaden, som dine modstandere bestemmer, hvad din skal være. Hvad den skal være. Andreas, du skal sige, at du køber dit tøj på Wish. Sure.
Shit herude. Der er ikke nogen endnu, så det er Ja. What the fuck? Jeg køber tøj for Wish! Jeg sagde bare, jeg køber mit tøj for Wish. Men det var den, hvordan skal jeg tage den igen? Nej, den var meget mild. For eksempel, du kan ikke komme op på den. Det er Asbjørn. Der med Patrick og Asbjørn holdt sammen. Nå jo. Over hegn, så kan du ikke lave det der. De kravler over hegn. Og alle biler, de er fuldstændig... Så i stedet for at det bliver en turnering, så... Ja, Okay. bare have det sjovt. Så kan du ikke køre i en basen. Ja, jeg kan det bare. Du kan ikke køre noget... Hvad er den der bold der? Jeg tror, du skal have. Nå! Du kommer ret sammen nu. Sut på en vatpind. Ja, jeg tror, jeg bare sutter på en vatpind. Ja. Patrick, kan du sende faktisk kondi til Dennis? Nej! Igen. Og så er det nok din tur, Markus, til at Vi sparkede af røven af din modstander. Hvem vil gøre det? Hvem vil sparke mig i røven? Må jeg sparke til? Yes! Man, you wasted. Ej, det var en dårlig fod. Jeg har forstået en sportur. Så er det repay mig. Jeg kan den også hele. Men kan. Nå, det er en ganske nem sang, ja. Sut chokoladesauce eller flødeskum for din modstanders store tog. Gå ned ad trappen gå op og ned ad trappen. Skal gå ned ad trappen med bind for øjnene, uden at få hjælp af din håndkammerat. Fint. Okay. Kan du ikke bare tage hænderne foran? Hvad vælger du? Bare tage hænderne foran. Ja, jeg gør. Eller hvad vælger du? Jeg tager den trappen. Han ser! Jeg ser ikke. Det var det. Jeg synes. Godt. Christian, så kan du bare sige tak til Oh! Og det der, det er en, så ja, nu er I mistet liv, og så skal I tage en, så skal I drikke. Doing, doing, doing. Ja. Yes, så er det. Ha' det mest fedtede, du kan finde i bukserne resten af spillets. What? Så bare spray flødeskum i bukserne på dig selv. Nej, det bliver ikke. Det skal være noget fedtet. Er det mest fedtet? Tag nogle isterninger ned i Er det bukserne. mest fedtet? Er det ikke flødeskum? Det bliver ikke Ja, bukserne. du var også der at sige til ham, bare spray flødeskum i bukserne på dig selv. Det bliver ikke bukserne. Jo, det står i, det står. Jo, det står. Pølse i bukserne. Ja, der står det. Der står. Det bliver altså ikke bukserne. Du kan godt bare drikke. Bare drikke. Det er svart drikke i stedet for. Ja, jeg gør det. Så er det drik. Skal jeg drikke? Jesus Christ, det her tager alt for lang tid. Kommer det over? Kom, videre. Okay, kast, dreng. Ja. Så skal I drikke igen. Nu kan der lige bier på et trækinsigt. Sodavand. Jeg gør lige. Jeg gør det lige. Det er bare kort i skolen og skråt. Nå. Så skal I drikke igen. Yes, endelig. Så kan det godt komme lidt videre. Det er godt. Okay. Det er der. Nej, den en af de sidste udfordringer. Vil du ringe til din mor eller far og sige, at du skal være far? Kontakt din crush og sige, at du har følelser for dem. Hvad vælger I? Du eller I? Jeg har slukket min telefon. Drik, sure. Drik, fint, så er du mistet. Skal jeg... Jeg smider det til siden. Jeg kan lige så godt bare sige drik. Altså... Godt. Okay. Er vi klar igen? Så skal der. Gør du det? Jeg drikker. Vi har 2 livs nu. Okay, vi bliver nødt til at drikke og tage befordring. Det næste der. Jeg synes, der står... Så win til... Vi må have det her, det er til dig, Benny. Vi elsker dig.